sammen, og vi lige lidt mere med far i filmen. Husk at like alle mine film ude på YouTube, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener lige med det samme, når I får tid til det.